Danmarks landspokalfinale i fodbold i Parken i København. De to finalister er i år FC København og OB. Ej, Åse. Burde du give hinanden, når de mange tilskuere og radio. Er du sur? Er der sgu da kun Mætten, der er sur? Nå, Erik. Hvordan ser det ud? Fint. Vi er snart helt igennem. Ej, det er spillet, mand. Nå, spillet. Puljen er på en 8-900, og de tror alle sammen på sejr til FCK. Ja, da selvfølgelig. Jeg sætter også en 50'er på 3-1 til FCK. Det får du altså ikke meget ud af. Henrik, altså odds er mindre end 2 til 1. Ja, det er ligegyldigt. 3-1 FCK. Jamen altså, det er sgu da også åndssvagt, at de står og pakker på det samme bord. Okay, Rikke, men lad os nu få snakket om den nye terminal. De må da selv bestemme, hvem de arbejder sammen med. Og Ola og Grace er bedste venner. De er mere forskellige end fyr og bi, altså. Hun så i det mindste ikke få en skammel at stå på. Det synes jeg er en god idé. Nå, men med hensyn til terminalen... De har faktisk været kærester, hvis det. Jamen, prøv lige at forestille jer. Han er 2,5 meter eller noget. Hvad er Grace? Grace, hun er vel... 1,5 meter. Jeg tror, de vejer det samme. Hey, prøv lige at høre. Hvis vi nu sætter bordet ind på den anden side af porten, lige inden for til højre, der er der ligesom sådan en niveauspring på gulvet. Hvis vi sætter det der, så kan de stå på hver sin side og pakke. Det er nok nødt til at bygge en platform, at få fat i et bord, der kan justeres i højden, ikke? Ja. Det var bare for sjov, Christian. Nå. Prøv at slå på side 4. Det er nok ikke noget. Jamen, det forstår jeg godt. Hvad så? Er to mand nok? Ja, det tror jeg også. Godt, det siger vi. Vi skal bruge to mand til at arbejde over et par timer, så vi kan få vognene klar til jer. Så ikke bare droppe snakken om terminalen i dag i hvert fald. Hvem får du til at arbejde over, når der er fodbold? Det må de selv finde ud af. Jeg skal i hvert fald hjemme og se fodbold. Hvor ringer den igen? Hej, skat. Kan du det? Så har vi balladen. Nå, jamen, det ved jeg godt. Nej. Nej, men jeg skynder mig også. Det lover jeg. Selvfølgelig, jeg kommer. Jeg kommer. Ja. Hej, skat. Jeg skal hjem og passe børn. Det er jo det, jeg skulle. Må du godt tage på sandhedsbær til at komme? Ja, selvfølgelig må du. Vi ses. Hej. Ja, ja. Hej. Nå. Hej. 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 Hans. Hej, Leif. Hej, Henrik. Hej, hvordan kører det? Jamen, det går okay. Altså, hvis vi er heldige, så når vi hjem og ser anden halvleg. Så det... Hvor mange biler mangler, ikke? Altså, med den der, så mangler vi 4. Holden har slået alle de andre, og det har spillet sig frem til det endelige opgør, hvor det ud over fornøjelsen... Ja, men... ...store pokaler og sprøjt champagne... Vi ses i morgen. Ja. ...også gælder den plads i næste år... Og husk lige masken. Nå ja. Først målskår. Kan vi blive enige om første målskruer? Nej, men man er ikke det, der har sat lidt på Pelle Møller. Hej, Lars. Han er med fra starten, den der. Nej. Gør han det? Og så sejler han ned igen. Det er det, og så han netop, han bruger sig. Ja, så tager vi ham. Bare helt klar. Hvad, har Hans ved her? Ja, han var her for en halv time siden. Har han siddet her sammen med jer? Ja, men der er fodbold. Hans. Du Hans. Hæ? Du kommer til at finde afløser. Leif! Det er forbudt at drikke i arbejdstiden, og det ved du sgu da godt. Det strider imod alle vores sikkerhedsregler. Ja, Hans skal ikke arbejde mere i dag. Vi bliver nødt til at finde en afløser. Åh, for helvede. Men så tager du jo helt meget længere tid. Hvad med Lars? Lars er en drengerøv. Han har ikke stort kørekort. Men det er sgu da ingen betingelse for at arbejde her i hallen. Lars har vasket masser af gange. Så kommer du bare selv til at flytte bilerne. Okay? Tak for det. Værsgo. Hvad er det så? Op, Kasper.
Hej, Henrik. Lars. Hvad så, Lars? Har du drukket? Drukket? Nej. Eller, jo, cola selvfølgelig. Jeg skal køre. Var du ikke med i parken? Vi mødes i klubhuset klokken 5. Nej, ellers tak. Og du skal ikke til fodbold. Jo, det kan jeg love dig for, jeg skal. Det er dig, der har hoppet fra, gamle far. Det er svært, du skal vaske lastbiler. Det er ked af. Ja, Sanne. Sanne, ja, jeg er på vej. Jeg kommer nu. Ja, men det gør jeg. Ja, jeg er altså nødt til at smutte nu. Og du vasker de vogne. Okay. Kan jeg ikke bare komme tilbage og gøre det senere? Nej, altså de vogne skal være klar i aften. Smut du ned til Leif. Hvorfor gør du det ikke bare selv? Fordi jeg skal passe børn. Sådan er der at være gammel far. De sender direkte. Så det kan simpelthen ikke være flot, og hele den langside klæder de FCK-hvidt bag det ene mål. Flot og hvidt repræsenterer de tusindvis af tilhængere, som dagen igennem er strømmet til hovedstaden og fra samlingsstedet ved Nyhavn. Hvad laver du din valg? Har du kommet ned på gulvet igen? Vi er godt i gang med første halvleg. Har været hele vejen rundt. Du ikke bare se at blive færdig, mand. Du holder dig for de biler, ikke? Du vil ikke være bekendt at komme så sent hjem, Henrik. Jeg afspacerer 2 timer i forvejen, og så kommer jeg for sent alligevel. Jeg ved det godt, men jeg kunne ikke gøre noget. Jo, du kunne. Du skulle da bare være kommet hjem noget før. Det er da nemt nok, mand. Hold nu op, Sanne. Vi nu kommer afsted. Jeg skal nok gemme noget mad til dig. Ved du hvad? Jeg skal ikke have aftensmad klokken 30 i nat. Jeg skal have 6. Forstår? Har altså fået chancen denne her gang, synes han sparke i denne her pokalfinale, men Tony Jønsson så sidder på bænken. For ellers er det sædvanlige stærke FCK-hold i den bæreste kæde med Thomas Antonius, Bo Svensson, Martin Albrechtsen og Peter Christiansen. Så bliver der skudt igen, og der er mål! Fantastisk! Der er score for OB, hvor bolden er ved at gå tilbage i FCK's forsvarsspil. Kom nu! Jeg står her. Nej, jeg står her. Så hænger de ned? Nej, de står op. Okay. Hvorfor gør de det? De står. Ellers så sprøjter en kanel over i køkkenet. Det er Henrik. Ja. Ja, det er mig. Oscar, det er lige værre, ikke? Ja, det er mig. Jørgen Johansen. Nej, jeg hedder Henrik. Nå ja, Henrik. Ham, Leif Jensen. Er han en rutineret mand? Ja, for pokker. Hvor er Lars nu? Hvem er Leif? Ja, de bliver begge to kørt på sygehuset. Ja, Leif er i chok. Han kan ikke forklare, hvad der skete. Hvor skal du hen? Ja, på sygehuset. Jeg bliver lige nødt til at tale med dig. Lige nu? Ja, du er jo leder her på stedet. Ikke så? Jeg skal oplyse dig om, at du kan blive sigtet for det her, og du ikke hører svare på mine spørgsmål. Hvor står du nu? Det forstår jeg.
Gud, hej Henrik. Hvad vil du? Lige Lars. Der er sket en ulykke. Hvad mener du? Han kom ind under den vogn. Er det alvorligt? Hvor er han? Tove, de kørte ind på sygehuset. Så henter jeg mit tøj, og så tager vi det. Hvor længe havde Lars arbejdet her i terminalen? Ikke så længe. Han ville vaske i en 6-8 uger. Han har også arbejdet i pakkeriet. Han skulle have til fodbold i går aftes. Han skulle slet ikke have været. Hvorfor var han så på arbejde? Fordi jeg sagde, han skulle. Der er sket det. Ja, Lars har... Der skete det, at Lars... Lars er død. Han blev klemt ihjel under en lastbil i vaskehallen i går aftes. Hvordan fanden kunne det ske? For helvede, Henrik. Hvem var ham, Leif? Havde de drukket? Nej. Leif drikker ikke. Men det var mig, der pegede på Lars. Altså, der må da være en god grund til, at manden lige pludselig begynder at bakke ned igennem halen med en tankvogn. Hvad helvede lavede drengen? Vi ved ikke, hvad der rent faktisk skete endnu, Christian. Det er der sgu da nogen, der må vide. Måske var det simpelthen op at køre, fordi FCK var kommet bagud i første halvleg. Nej, altså hold nu kæft. Ikke? Det er altså din opgave at sikre, så noget ikke sker. Ja, det ved jeg da godt. Men vi har da også et samarbejde. Samarbejde? Skulle ikke, når du begynder på det der med, at der ikke er nogen penge til forkromede sikkerhedsforanstaltninger, som du kaldte det? Hvad fanden er det for noget pis? Hvad fanden er det for noget pis? Vi har sgu da et budget, og det handlede ikke om vaskehallen. Det handlede om noget udsugning nede ved kopimaskinen. Ja, men det er jo ligesom ikke første gang, Henrik. Altså, Rikke, hvad fanden? Det skal vi altså ikke diskutere nu. Stop. Vi har fandme lidt af et problem her. Det kan komme til at koste os dyrt at sløse med sikkerheden. Det har vi sgu da heller aldrig gjort. Lars er sgu da død, Henrik! Og du sidder her nu, fordi det er dig, der er afdelingsleder. Det er dit ansvar, hvad fanden de render og laver dernede. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lars Frederiksen, af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Men af jorden skal du igen opstå. Lad os bede Fader vor sammen. Fader vor, du som er i himlene. Helliget vort til dit navn. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen.
Nej, det gør jeg ikke, for så sprøjer jeg det. Pas dog på. Ja, jeg skal passe på. Jeg skal passe på. Kraftedende. Jeg skulle da vise lidt hensyn. Men så tag dig dog sammen, mand. Forstår du ikke noget? Vi forstår ikke noget som helst. Du forstår ikke en skid. Så skat. Lars kendte alle de sikkerhedsregler, der gælder i vaskehallen. Og det ved jeg, for det har jeg selv sørget for. Jamen, så burde det jo slet ikke kunne ske sådan en alvorlig ulykke, vel? Jamen, derfor kunne jo godt komme til at gøre noget forkert, når han ikke var lige så rutineret som de andre. Men det er dit ansvar at sørge for, at sikkerhedsbestemmelserne bliver overholdt i din afdeling hele tiden, hver dag. Er det ikke korrekt? Jo, det er rigtigt. Og det gør jeg også så godt, jeg kan. Men jeg kan jo ikke være på mejeriet 24 timer i døgnet. Alligevel bliver der bakket med en lastbil på 11 ton ned gennem vaskehallen. Åbenbart. Men det var jo ikke Lars, der gjorde det. Ti kendes for ret. Den tiltalte mejerivirksomhed straffes med en bøde på 25.000 kroner. Tiltalte afdelingsleder Henrik Johansen frifindes. Den tiltalte virksomhed betaler sagens omkostninger, herunder salær 10.000 kroner med tillæg af 25%. Vi må lige snakke om det her i morgen tidlig. Nå, hvad mener du? Jeg skal tale med pressen senere i dag. De vil spørge om alt muligt. Hvad så? Der er jo ikke noget galt på mejeriet. Det er avisen, der er ligeglad med. Vi forventer, at vi foretager os et eller andet. Vi tager nogle konsekvenser af ulykken. Men hvad skulle det være? Ja, det må vi snakke om i morgen, Henrik. Hej. Nu koster det samme næsten, ikke? Hej. Hej. Hvordan går det? Stille og roligt. Hvor er du? Hvor er Hans? Hej, Hans. Du får sgu ikke noget ud af at stå her og hælde vand ud af ørerne. Nej, det er heller ikke det, jeg vil. Jeg vil. Leif, han er blevet sygemeldt på ubestemt tid. Hvad skal han og Åse så leve af, hva'? Nej, det ved jeg godt, men Hans, hør nu her. Ja, du kan godt spare dig alt det der. Det var faktisk dig selv, der sendte mig hjem den dag. Og jeg har ikke drukket øl. Ikke i arbejdstid. Jeg snakkede med de andre. De sagde ellers, du også havde drukket. Sagde de, hvad jeg havde drukket? De sagde, du havde været, da du var med, at de sad og drak øl for helvede. Jeg har ikke drukket øl. Ikke i arbejdstid. Du kan ikke holde op, Hans. Er du ikke klar, at man bliver fyret, hvis man drikker øl her? Ja, især efter det der med Lars. Altså, Hans, lige meget om du havde drukket eller ej, så er det jo ikke din skyld. Men hvis du ikke havde drukket noget den dag, hvorfor i helvede sagde du så ikke til mig? Der var fodbold, mand. Du kan noget spise. Jeg er ikke altid sulten, for jeg har spist hele mit kød.
Hvad mener du med Sønnebuk? Hun kan jo ikke se det. Altså, hvis nu vælger at smide hele ansvaret over på mig, ikke? Og fyre mig, eller flytter mig, hvad ved jeg, så kan de altså bagefter komme og sige, at de har gjort noget. Du kan da ikke bare sidde der og lade som ingenting, mens de slagter dig. Lige nu kan jeg ligesom ikke gøre noget som helst, ja? Jamen, du blev da frikendt. Du blev frikendt i dag. Ja. Hvad hjælper det, Lars? Eller mig? Skulle du ikke stole på mig mere? Det passer da ingen steder. Altså, Christian har indkaldt til krisemøde i morgen. Ja, og jeg er bange for, at Rikke ikke vil støtte mig. Rikke, nej kæft, hvor det ligner hende at vende ryggen til, når du har allermest brug for hjælp. Hende har du da aldrig kunne stole på. Jeg ligger gerne sidde i med Christian. Åh, hold nu op, Sand. Du bliver nødt til at gøre noget i aften. Jeg kan sgu da ikke gøre noget i aften. Men du må da også tænke på os, på mig. På alt det lort, jeg måtte stå med alene, for du kan passe det lortetjob. Det tror jeg ellers var noget, vi var enige om. Om det var ved at satse på mit job. Den enighed, den hører sgu da op, når man finder ud af, at du aldrig mere er hjemme og tager del i din familie. Jeg skulle da ikke leve af dit arbejde. Du skal ikke nedgøre mit arbejde. Det kan godt være, at jeg kun arbejder 32 timer, men så er der også lige 32 timer herhjemme, ikke? Tag nu ned for helvede, Sanne! Men selv fald ned, mand! Jeg holder fri i aften. I skal ikke være bange. Mor, hun skal bare ud og gå en tur. Jeg troede, hun sagde, at hun skulle have fri. Ja. Hun holder fri i aften. Skål. Ja. Ikke i aften, skat. Væk med den. Med dig lige nu. Jeg sidder nok i et vigtigt møde. Men læg en besked, så ringer jeg tilbage så hurtigt jeg kan. Hej Henrik, det er Erik. Tillykke med i dag. Det var fandme godt, at det gik sådan, ikke? Og så vil jeg bare sige, at du skal ikke lade dig gå på, at alt det der med Lars og sådan. Nu må vi jo alle sammen lige lægge det bag os, komme over det og så se at komme videre, ikke? Og så lad nu være med at blive væk, ikke? Altså, der er altså meget brug for sådan nogen som dig herovre på mig. Står du det? Så vil jeg bare sige, at du har glemt at få dine penge for at spille 3-1 til FCK. Så jeg har 90 kroner til dig. Vi ses, ikke? Hej.